Mit navn er Christoffer Bangsgaard. Det her, det er min historie. Husk altid på, uanset hvad jeg ser på de sociale medier, er det ofte bare facaden. Så vi skulle komme til Odense. Jeg har lige fundet en blok sten, som kameraet står på. Jeg håber ikke se mig, at jeg ikke er for hvid eller noget. Det finder ud af i post. Men Chris bor lige nede inde, og det er ham, vi skal over besøge lige nu. Vi skal snakke lidt om hans kost. Det er sådan main fokus i den her video. Og så tænker jeg også, at vi kommer ind på alle mulige andre hyggelige emner. Så lad os gå ned til ham, sige hej og få gang i snakken. Hej, mate. Ja, det er nyt jo. Det er faktisk, det er faktisk den største nyhed siden sidst, det vi har hende her. Hvordan har det så været siden? Noget større. Ja, Du er blevet lidt mere surreal. Ja, det er nok det, der er den største forskel. Jamen, det er sgu gået fint. Jeg var stoppet min underskudsperiode. Ikke ret længe efter I var her sidst. Det var sådan noget, jeg fandt det med at blive 5-6 uger underskud, hvor vi lige gik fra peak kropsvægt, de der 98, til, jeg tror lige noget under 90. Okay. Ja, jeg tror, det var sådan noget 7-8 kilo-ish på de der 6 uger eller sådan noget. Det var sådan rimelig hissigt. Ja, det må man sige. Men det var også, det var meningen, det bare skulle overstås hurtigt. Og så kørte vi jo sådan set egentlig overskudsperiode helt ind til ugen, hvor DFNA var, faktisk. Ja. Okay. Og startede så prep for sådan noget 92. Vi endte med at udskyde min prep. Jeg var med i det der studie på Bispebjerg. Ja. Og så var jeg til forundersøgelsen, som er inden man starter sin diæt, og fik lavet en DEXA-scanning, og så viste den, at jeg var på 9,8% fedt. Og så var den sådan, men vi har ikke brug for 24 uger til at komme fra lige knap 10% til, hvad vi nok estimerer bliver, det ved jeg ikke, 3-4% eller sådan, helt sygeligt. Så vi endte faktisk med at skubbe den et par uger derefter, fordi det er for tidligt det her. Ja. Hvad har peak bodyweight så været den her offseason? 98. Jeg tror lige noget 98,5 eller sådan noget. Det var helt hæsligt. Det var da jeg var faktisk den første video, der var jeg sådan helt storhovedet. Når jeg ser videoen, så er jeg sådan, altså jeg bliver jo ikke rundt i hovedet, det ved jeg jo godt. Men alligevel sådan, hold op, der var sgu der var lidt dobbelt chin og sådan noget. Ja. Det skal væk. God offseason. Altså, sådan skal det lidt være, ikke? Jo. Men er det så 100 næste eller hvad? Ja. Skal du lige runde? Ja, det er 100. Altså, jeg havde det jo miserabelt sidst. Nu må vi se. Ja, så jeg er færdig med at chase kropsvægt, fordi at... Ja. Det er jo lidt arbejdsært. Det er jo ikke, fordi 100 er bedre end 98,5. Nej, det er det. Altså, sådan, målet er jo bare, hvis jeg kan ramme 98, og være lidt mere komfortabel, lidt bedre fedtprocent, men så vil jeg da hellere stoppe det der. Men altså, det har jo været produktivt, også selvom det i momentet var godt nok. Det var et langt sejt træk fra DFNA 22 til jeg startede min minikot der i 1. januar. Ja. Øj, hvor havde det dårligt. Ja, for der nævnte du sidste video, der havde du ikke været sulten. Jeg har ikke været sulten hele den periode. Hele den periode. Nej. Hvordan har du oplevet sulten endnu? Ja, det er meget beskedent. Okay. Det er meget beskedent. Det begynder at komme nu. Ja, men igen, det er ikke meget. Det er det sgu godt nok ikke. Hvad ligger du på nu? Kropsvægt eller kalorier? Begge ting. Altså, jeg plejer jo faktisk ikke at disclose kalorier, men ikke fordi at... Og det kan også være, det er mig, der bare er åndssvag. Men jamen, der er også mange mennesker, der det kan nogle gange godt blive for meget. Ja, og det tror jeg måske nogle gange lidt den hat, jeg ender med sådan her på, så jeg deler ikke så meget omkring indtag, for jeg synes ikke, det er heller ikke relevant. Altså sådan det... jeg har jo altid haft den på, at man skal ned på de kalorier, der er nødvendigt for at rykke sig. Altså, hvor meget har du så sænket din kalorier siden start? Måske det er mere sådan, giver et bedre billede af det. Ja, og hvad fanden startede jeg på? Jeg tror jeg har sænket den... Jeg har sænket den 400 siden start. Okay. Tror jeg. Det er ikke møg. Nej. Altså, nej, overhovedet ikke. Altså, træninger, hvor du lige har lidt snakket om, at du smider det cirka et halvt kilo om ugen lige. Ja, og det lyder jo egentlig ikke af meget, men når du nærmer sig den fedtprocent, jeg er i, og med, ja, hvad er det så nu, lige knap 11 uger til indvejning,
Så det er rigeligt. Det er svært at sige, hvor meget vi tror, der skal af nu. Ja. Altså, Daniel han skrev til Tjekke, at det er ikke engang sikkert, det er mere end 3,5 kilo fra ved sceneform. Jeg tror måske nærmere sådan noget 4 kilo. 4 kilo herfra, så er jeg sådan noget 80,1 eller noget. Jeg har været under 85 hele den her uge. Med laveste, jeg havde sidste uge, var 84,4. Så hvis alt går vel, så er jeg nok i hvert fald 2 kilo tungere. Det er sæt også meget. Det er en god del. Ja, det er det. Altså i forhold til, hvor du er i din... Ja, det er cirka et kilo scenevægt tilføjet per år. Ja. Og det er mere, end jeg egentlig havde forventet overhovedet. Ja. Det lyder jo forfærdeligt lidt. Ja, det gør det også. Det gør det virkelig, men det var også det hårde salg. Bare kæmpet for det kilo, ikke? Bare, altså, det er jo... det er jo under 100 gram om måneden, ikke? Ja. Så det er også derfor, det der lidt apropos det der med, at jeg er kropsvægt, det er sådan... Altså, jo, hvis jeg rammer 100 kilo, så rammer jeg 100 kilo, men det er ikke sikkert, at det avler 2 kilo muskler. Nej, det er det. Mere, ikke? Det er det. Ej, det gør det jo med meget, meget stor sandsynlighed ikke, når man er på det niveau, du er. Nej, og det er også, det er jo faktisk, synes, der er det sjoveste ved det, det er, at det er blevet meget populært, og nu så jeg lige Daniel og Niklas postede en hel podcast om det, men det er blevet sådan meget moderne at snakke om, at man er advanced og træne for, at når man er advanced, hvor jeg bare sådan, hvis der er noget, den her off-season har bekræftet mig i, at de fremskridt, det tyder på, at jeg lavede på 18 måneder af overskud. Jeg er ikke advanced endnu. Altså hvis jeg var truly advanced, så ville jeg ikke kunne hente kilo muskelmasse om året. Det tror jeg seriøst ikke, jeg ville. Måske endda, altså jeg tror vi er tættere på 2,5. Jeg tror min sådan legit sådan helt peel sceneform bliver sådan noget 81,5. Shit, mand. Og hvis jeg har genet bare 2,5 kilo på 18 måneder off-season, altså sådan en kalorieoverskudsperiode, hvor at man skal også huske, at jeg havde en periode efter konkurrencen, hvor det er ikke der, du er mest effektiv med. Nej, slet ikke. Man skal lige det bliver det jo prædiket, at man er sygt produktiv med at bygge muskelmasse, efter man har været på det her. Det er ikke rigtigt. Du snakker om, du har været nede at træne. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er en af de store ting, jeg også ændrede. Eller store ting, men... Og klokken er... Hvad er klokken? Lidt i 11 måske? Ja, så i snit er min træning lige nu mellem... Selv hvis jeg ikke skal noget, mellem 6:30 og 7:15 om morgenen, vil jeg mærke. Og går i seng mellem 8 og 8:30 stort set alle ugens dage. Jeg vågner mellem... Lige nu vågner jeg kan godt mærke, at jeg vågner tidligere, også fordi at Mali, hun hopper op og ned af sengen og vælter rundt, så hun vækker også en gang imellem, men vågner tidligt og sådan generelt er tidligt. Men det der var ideen, det var, at når jeg typisk havde vant til at træne om middagen, så er det sådan noget, så bliver min arbejdsdag bliver væsentligt mindre produktiv, fordi at den bliver mere opdelt af, at jeg går med hundene om morgenen, så har jeg en kort arbejdsshift, men sådan, jeg vil gerne op og træne midt på dagen, hvor jeg synes, jeg stadig performer bedst. For så komme hjem og arbejde lidt, for at skulle gå med hundene, for så skulle arbejde igen, for så at bruge nærmest hele min dag på træning og arbejde. Så det var sådan egentlig det, der var den første umiddelbare drivkraft. Det jeg så har erfaret nu her, det er, at det tillader mig lige at være atlet først. Okay. Og træne uden at have brugt noget som helst mental båndbredde til arbejde. Så arbejde får ikke lov til at fylde inden. Fordi jeg havde sådan lidt svært ved at finde ud af at finde det der sådan atlet drive, fordi jeg netop var træner først. Så jeg havde skulle lige sådan finde ud af, hvordan fanden balancerer jeg lige mellem at gerne ville være meget atlet, men stadigvæk være meget træner. Jeg er meget overrasket over, jeg havde jo egentlig virkelig altid frygtet det der med at skulle være træner på fuld tid og preppe, i forhold til om det ville give mig for meget sådan stress. Ikke stress, men sådan give mig simpelthen et for højt arbejdsload generelt set mentalt. Og det har på ingen måde været problemet. Det er også nemt at sige nu, der er stadig 11 uger igen, ikke? Men, det kan man sige. Ja, det skal nok nå at blive rough, men altså... Men det tegner godt. Ja, absolut. Jamen, er du... Nej, du er ikke sulten jo, men... Nej, jeg er faktisk jeg er aldrig ret sulten efter at have trænet. Jeg kunne snilt trække det længere, hvad er klokken nu? Nogle gange så ender jeg med at arbejde til klokken 12:30, end jeg får spise sådan en god klokken mange. Jeg prøver at spise omkring klokken 12 igen. Jeg er også blevet bedre til ikke at sådan cramme alle mine måltider sent. Altså, det er jo sådan en meget klassisk tendens, man ser, at man backloader, som det hedder, sine kalorier sygt meget. Er det ikke svært, når man skal spise så meget i off-season som for dig? Jo. Det duer slet ikke, men det er jo sådan en ting, man nogle gange progressivt kommer til underbevidst i løbet af en dag, fordi man er bange for at blive sulten. Hvor lige nu er der ikke nogen i måltid, der sådan er nævneværdigt forskel i kalorier eller fylde. De er alle sammen rimeligvis samme mængde og størrelse, så de er rimelig spredt ud. Og igen sådan en ting, det gør bare, at mine indvejninger er meget mere konsekvente, så mine data er mere...
jævn. Jeg har ikke sådan nogle mærkelige tunge indvejninger, fordi jeg har mad i maven. Det er i hvert fald meget sjældent, jeg har. Så nej, jeg skal nu spise nu. Jeg tror faktisk, jeg skal have grød. Jeg kan selv sådan... Nogle gange spiser jeg cream of rice efter, nogle gange spiser jeg grød. Det er lige, hvad jeg har lyst til. Ja. Men det er jo helt vildt, at man er så lignende som jeg, ikke spiser religiøs grød og kæler helt vildt for den. Det plejer at være sådan... Galt, når man kommer, jo tættere man kommer på de der store shows, der bliver nogle sjove ting i det der grøde ja. Helt kæmpe grøde, bare for at fylde maven op. Ja. Og det er også meget det, jeg sådan er bevidst om at holde mig fra, og gøre ikke ting super mættende endnu. Ja, du har heller ikke brug for det, så hvorfor gør Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Er du sådan, der holder dig væk fra at gøre mad meget sådan, altså bruge mange krydderier og sådan nogle ting, for det til at smage godt? Ej, jeg tror egentlig, jeg bruger mange krydderier på de retter, hvor at jeg sådan, nu har jeg et måltid med kartofler, oksekød og et med ris og oksekød. Der bruger jeg en del krydderier, men det er ikke sådan... Jeg prøver egentlig i år at være mere bevidst om ikke at gå fuldstændig amok med salt, og egentlig også undgå at gå fuldstændig amok med væske. Jeg kan godt se, at det øger en lille smule, men jeg er egentlig fint med, at tingene ikke... Jeg har bare accepteret at ved af erfaring, at du skal have så meget salt på et eller andet tidspunkt, før maden sådan smager noget. Ja. Bilder man sig ind, ikke? Så jeg bruger en del krydderier for sådan, og det er lige så meget også faktisk for farve, så sådan, jeg smider en del paprika og karry, fordi det farver ting og gør det lidt, det dufter lidt mere for og smider noget chiliflage og sådan noget for sådan. Men nej, det er ikke, det er mere salt, jeg faktisk undgår at smide en crazy masse mængde af. Så jeg er ikke så bange for at bruge karry eller paprika, hvor der ikke er også tilføjet salt. Okay. Men nej, jeg prøver at holde min mad så idiotsikker som muligt. Jeg bruger så lidt tid som muligt. Planlægger min mad forud og sådan noget, ikke? Så fylder det jo heller ikke så meget mentalt. Eller lige så meget mentalt. Nej. Jo mere tingene er det samme, jo nemmere er det. Så langt de fleste dage kan jeg jo bare gå ind på MyFitnessPal og trykke, redigere, kopiere hele lortet, smide det næste dag. Og så hvis jeg laver nogle ændringer, så er det en lille smule i mængderne. Hvis jeg for eksempel i morgen har PT, hvor jeg har lidt længere mellem en måltid, så gør jeg måske det måltid lige lidt større, og så har jeg et efterfølgende måltid lidt mindre og sådan noget, ikke? Men det er ikke fordi, du lige pludselig så spiser du bare hvidt brød med Nutella, bare fordi det er det, der passer. Nej. Det er bare det samme. Fordi at mad siger mig ikke en skid. Nej. Og 2, fordi jeg ved, at det ikke gavner mig. Så det jeg skal hen og spise nu. Lad os gøre det. Og så tænker jeg også, at jeg lige hurtigt, jeg skal have PT det meste af dagen i morgen. Så jeg skal lige have preppet, det er jo ikke engang ret meget, 2 måltider, jeg skal have med til eftertræning, før første runde PT og et til min pause. Jeg meal prepper aldrig 5 måltider ud af gangen. Nej. Jeg meal prepper typisk kun 1 dag frem, fordi at jeg har luksus, når jeg arbejder hjemme det meste af tiden. Så jeg har jo typisk kun en dag med arbejde, men også hvis man synes, det er super fucking nederen at spise det samme måltid, helt samme måltid. Det er også mange, der synes, det er lækkert, men hvis man godt kan lide at kunne variere lidt i det, alt efter hvad kontekst for dagen er, jamen så kan jeg jo påvise, hvor nemt det egentlig kan gøres, hvor idiotsikkert det kan gøres. Ja. Jeg kan typisk lave de 2 måltider, jeg skal bruge i morgen på. Altså hvis jeg er skarp, 10 minutter plus, at der får jeg også planlagt hele min måltid, eller alle mine måltider for det i morgen. Det planlægger jeg nu. Så i morgen, når jeg er der, så sådan 2 måltider har jeg lavet. 1 spiser jeg i morgen, inden jeg træner. De 2 andre har jeg planlagt, jeg bare skal lave, når jeg kommer til. Og det gør jeg ikke bruger. Altså jeg behøver nærmest ikke engang åbne appen længere. Så det er så, jeg ved sikkert, hvad jeg skal have. Fordi det er så meget sammen. Hvad fanden skal jeg have? Ja, det er sgu nemt. Så hvor mange gram står den på? 100. Ikke nogen crazy grødemængde. Så er der ikke 8 gange i mikroen med ekstra meget vand eller noget? Niks. Det er kun, hvis jeg er idiot, der hælder for meget vand i. Jeg tager altid vandet på øjemål, og så nogle gange, så hælder jeg bare for meget i. Så er det kun for, at det ikke har sådan en helt fesen konsistens, men ellers nej. Og så lidt blåbær og lidt hindbær ovenpå, og proteinpulver. Det er sgu det. Sådan. Ja. Hvad for en proteinpulver bliver i dag? Den eneste, jeg har, det er sgu bare en... Jeg har også dem deroppe, men det er faktisk nogle, jeg har fået min mors kammerat. Dem, der står deroppe på det, dem har jeg ikke brugt i lang tid. Nu siger de, at de har dårlige makro, det har de ikke, men de har lidt mere fedt og lidt mere kulhydrat, end jeg synes, jeg gider at bruge. Ja. Det er bare triple chocolate. Det fejler sgu faktisk bare aldrig. Og en lille smule sødmel og lidt salt. Det er det. Og jeg kan jo passende lave en portion mere klar til i morgen. Og så skal jeg lave et måltid med ris, oksekød og frostgrøntsager, og det tager mig seriøst 5 minutter, for det er bare at stege oksekøden af, trykke frostgrøntsagerne op. Ris har jeg kogt på forhånd. Det er faktisk den eneste ting, jeg meal prepper, det er oksekød. Nej! Jamen, hun er altid, når der er mad. Så smider jeg det sammen på en pande med krydderier, det er det. Okay. Ja. Men når du så meal prepper din ris, er det så til hele ugen, eller hvordan? Det kommer lidt an på, om Sofie også spiser ris den uge eller ej. Nu er hun tilbage på arbejde for kantinemad, så spiser hun ikke så meget aftensmad hjemme.
Vi koger typisk 500 gram om dagen. Det passer med, at vi har sådan en bøtte af dem her, der er bare lidt højere. Der kan være lige præcis 500 gram kogte ris i. Og så har vi til, det er cirka en uge. Jeg plejer at spise et sted mellem 70 til 90 gram ris om dagen. Jeg spiser ikke det er tørvægt? Ja, tørvægt. Ja. Og det er faktisk det. Så har jeg jo også, jeg er jo en sygt dårlig bodybuilder. Jeg spiser overhovedet ikke kylling. What? Ja, jeg ved det godt. Damn. Helt sygt. Damn. Jeg har overvejet. Pro bodybuilder Chris Kristoffer Bangsgaard spiser ikke kylling. Ja. Det er sygt. Jeg spiser meget oksekød. Det bliver også meget mindre tørt. Ja. Og så du lever hovedsageligt af grød og kartoffelris og hakkeoksekød. Ja, hvis man det skulle lige være. Breaker det ned. Ja, hvad fanden? Jeg typisk spiser jeg brød, hytteost, banan, mørk chokolade og en lille smule proteinpulver, inden jeg træner. Det jeg synes egentlig faktisk fungerer fint. På et eller andet tidspunkt, hvis jeg synes, jeg bliver sulten under træning, så tror jeg skifter det til cream of rice inden træning. Men igen, det er sådan, fordi cream of rice skal du fylde vand i, så det fylder mere, ikke? Så det venter jeg stadig med. Lige nu er det ikke noget problem at være sulten, når jeg træner. Kan du nok gætte dig til, det er i hvert fald 2 timer siden, jeg var færdig med at træne. Det er 2 timer siden, jeg er hjemme på træning. Ja. Og så spiser jeg skyr med masse frugt om aftenen. Og ja, så har jeg kartofler, oksekød og grøntsager og ris, oksekød, grøntsager. Og så enten grød eller cream of rice. Det er det samme hver dag. Det lyder lidt som ham der fish and a rice cake lige der. Med fish and a rice cake. Jeg spiser jo heller ikke riskiks. Jeg spiste nogle, der havde refeed i weekenden, så er sådan, riskiks er faktisk top. Altså jeg har jo nogle stunder der, ikke, men det er... Altså, mængden af riskiks, Daniel Risgaard, han spiser, ikke? Jamen, jeg fatter ikke også. Ryberg spiser også fast riskiks. Jeg fatter det ikke. Altså, han fyrer bare 2 cm kyllingepålæg på. Ja, men jeg spiser jo heller ikke rigtig pålæg. Det er meget sjældent, jeg gør. Så vil jeg hellere spise sydost. Nu henter jeg lige frostgrøntsager, jeg skal bruge til det meal prep, jeg laver. Så gør jeg det. Tidseffektiv, tidsoptimering. Ja, tak. Ikke? Det er altid det samme. De samme grøntsager fra Rema, fordi der bare er... De fylder egentlig okay, har fint med fiber, og så er det sådan en masse forskellige grøntsager. Det synes jeg er meget nice. Så det er ikke bare broccoli og, det ved jeg ikke, agurk. Det er de faktisk ret gode til Rema, synes jeg. Ja, de har sygt mange gode, og det er bare den, jeg går til. I hvert fald især på diæt, fordi det ikke er så vandholdige grøntsager. Så det holder egentlig sådan fin fylde. Altså sådan uden at det er fuldstændig overdrevet. Jeg har ikke fået for meget vand i den her gang. Det er sgu egentlig okay. Og det er jo også en ting, jeg faktisk er mere bevidst om den her gang, fordi jeg har nogle gange også haft nogle diæter, hvor jeg har spist psykopat meget sødmiddel der. Den var så lidt tom. Men har brugt rigtig meget sødmiddel i sådan i mine grøder og sådan noget. Så det holder jeg også lidt mere beskedent. Bare fordi at ikke at sødmiddel er farligt, men det kan bare hurtigt blive sådan lidt en dominoeffekt, at man bare mere vil have mere. Igen, en smagsløg bliver mere og mere skøre, jo mere og mere lean man bliver, så man har bare tilbøjelighed til helt undervist at bruge mere sødmiddel. Og i den her gang er jeg meget sådan bevidst om at undgå overdrevet salt og undgå overdrevet sødmiddel. Jeg drikker jo heldigvis ikke Monster og en hel masse. Jeg drikker saftevand nogle gange i mit vand, men jeg drikker ikke rigtig Monster, og drikker faktisk virkelig heller ikke ret meget Pepsi Max og sådan noget. Nu hvor du ikke drikker Monster og sådan noget, hvad for noget koffein fyrer du så? Er det piller, eller er det jamen, det er jo, man skal passe på, hvad man siger, fordi pre-workout er langt ad vejen jo bare koffein. Kan jeg måske vinde 0,5% på, at nogle af de ingredienser der er i, så gør jeg det. Så jeg får jo alt. Jeg har jo sådan en hel skuffe Sofie Hader, som bare er dedikeret til pre-workout, både med koffein, uden koffein, kulhydratspulver, cream of rice, elektrolytpulver, kreatin. Apropos mine fiskehulpiller, de ligger jo lidt gemt nede i hjørnet, det er derfor jeg misser dem. Helt dernede. Så jeg bruger pre-workout inden jeg træner, men har faktisk lavet sjældent fuld dosering og holder altid pause for koffein i min delox for eksempel. Så for eksempel næste uge ved jeg, at jeg bestræber mig på i hvert fald at have 5 til 7 dages koffeinpause, og jeg får aldrig ondt i hovedet. Så sådan, det eneste tidspunkt, jeg drak Monster sidste diæt, det var på mine hviledage, som jeg typisk havde på de dage, hvor jeg var 8-16 på uni. Der drikker jeg en Monster, men ellers drikker jeg aldrig Monster. Og bestræber mig egentlig generelt set på aldrig at drikke andet koffein i pre-workout, netop fordi at jeg ved, der er nok i det. Der er seriøst én blåbær tilbage, et blåbær tilbage, og det passer lige præcis med det gamle. Nej, det går galt. Nej. Så er det noget så. Ej, nu nåede jeg jo at gøre det her totalt nasty, fordi jeg nåede at møfte ned i. Nå, det er det. Sådan. Klar på 5 minutter. Nu skal de jo se. Så når det er, nu har jeg tastet al min mad ind for den her dag. Så det har jeg gjort, inden jeg startede dagen.
fordi så er jeg sikker på, at sådan, du vil aldrig 100% ramme de der tal deroppe, fordi der er nogle af fødevarene, som har fejl, fordi at enten at fødevaredeklarationerne egentlig ikke er præcise med deres kalorier kontra makronæringsstoffer, så det skal man være ops på, at du kan aldrig vide det 100%. De må op til 5% fejl margin. Så et produkt kan skrive, at de har 100 kalorier, men så må de have reelt set 85 til 115 og være all good. Så længe jeg er inden for sådan noget lige omkring plus minus 5 på de alle 3, og jeg rammer kalorierne, så er jeg all good. Men har taget sig hele det her inden jeg starter dagen, og når jeg så skal planlægge dagen i morgen, trykker jeg vildt bare redigere, vælg alle, kopiere til i morgen. Så er 95% af arbejdet gjort. Pro tip. Ja, og så fordi at jeg ved, at jeg ikke har, altså sådan, det måltid at spise, og nu kan jeg sagtens spise og holde mig med til 3 PT-sessioner. Og så det eneste, jeg vil gøre forskel kontra i dag, det er, at i dag skal jeg have kartoffelmåltid efter det her. Og i morgen, der spiser jeg nok ris, fordi at jeg synes, kartofler, der har været en airfryer, de er bedst, når de spiser dem lige efter. Hvor ris, det er sgu sådan okay. Så jeg skal have 85 gram ris, lidt olivenolie, jeg steger oksekødet og grøntsager i, krydderier, done. Det er så, hold kæft for det nemt. Kæft for det nemt. Det er så nemt nu. Altså man burde lave sådan en tidstagning, bare sådan short roll af, hvor hurtigt jeg kan lave. Nu har jeg lavet det andet sådan lidt på kryds af, så nu er jeg jo ikke helt tidseffektivt. Faktisk lidt for dårligt. Men nu viser jeg lige, hvor hurtigt man kan lave, og du kan jo lave flere af dem her. Hvis du skulle bruge 2 måltider, der var ens, Gud forbyde det, kunne du bare lave en dobbelt portion. Det ville sgu være rimelig lige til, ikke? Ris, kok på forhånd. Der har jeg så vejet før kog og efter kog. Så jeg ved, at de vejer 2,57 gange, hvad de vejede i tørvægt. Det har altid været min taktik, fordi det der med at veje det præcise mængde af, så skulle koge ris hele tiden, det gider jeg fucking ikke. Det er de jo for kort til. Så der på gang er jeg jo bare op, så siger jeg bare 85 gange 2,57. Så ved jeg, hvor mange gram efter kog jeg skal have. Så hvis du synes, det er bøvlet at veje ris af, og hvad fanden du lige gør, for at du ikke skal koge ris hele tiden, så gør sådan. Det er sgu nemt. Det her det er jo faktisk ægte multitasking. Så tør man lige det her lidt op, hvis man lige vil speede processen op. Man kunne også bare smide dem direkte på panden, men nu smider jeg dem lige i mikroovnen. Så får den lige 2 minutter ind, så er de basically tøet op, og så skal jeg bare bøffe det hele sammen. Smider du noget sauce på? Nej, det gør jeg faktisk heller ikke. Jeg bruger nogle gange ketchup, men det gør jeg næsten heller ikke. Please, lad nu være med at forhælde i det der fucking wispy sauce. Det lugter af sur røv. Fuck, det stinker. Men 2, det har bare... Altså, det har også nogle gange nogle sukkeralkoholer og sådan noget, som kroppen på ingen måde kan finde ud af at fordøje. Så nej, det gør jeg ikke, og hvis jeg gør, så er det ketchup. Det er det eneste, jeg bruger. Så typisk, når jeg krydder mit oksekød, en eller anden sådan krydderiblanding, jeg har en eller anden fra USA, jeg har noget, jeg ved ikke, hvad fanden det her, Chaban krydderier, smager så meget af, hvad fanden hedder det? Jeg kan huske spidskommen, tror jeg. Og lidt cayennepeber, og så måske nogle gange lidt salt og peber over grøntsagerne, som er sjovt, når ikke er krydret, og så karry eller paprika. Det er simpelthen så simpelt. Folk komplicerer altid det der med at spise efter makroer og sådan noget, med at de tror, de skal lave den dybe tallerken. Det er sådan lidt en... Man skal stadig se det som frihed under ansvar, ikke? Altså sådan, jo flere sådan desperate tiltag, jo mere du bruger energi på at lave alt muligt fancy, bare fordi du kan, jo mere energi bruger du på at tænke på mad, og typisk jo mere sulten bliver du også. Det er sådan et irriterende tal, jeg ved det godt. 29 gram. Men det er fordi, det passer med, at det er lige præcis 20 gram protein fra en direkte proteinkilde, som er typisk det, jeg stræber efter som minimum per måltid. Men også fordi, at efter træning, jeg får EAA under træning og kulhydratspulver. Så jeg har måske i teorien lidt protein derfra, så jeg behøver ikke så meget protein efter træning. Det vil jeg hellere bruge til for eksempel det her måltid. Der kom jo det der studie for nyligt. Det er ikke sikkert, at folk ved det, men det der med, at man jo faktisk så, at folk kunne spise op til 100 gram protein i et hug. Og benefit lige så meget for det, som hvis de spredte det ud over flere måltider. Så det bruger jeg lidt i praksis med, at jeg sådan prøver at allokere mere af min protein til mine sidste måltider. For netop at have meget protein i systemet, mens jeg sover, som jo er der, hvor der går længst tid mellem mit måltid. Ikke? Og så nu her midt på dagen, hvor der ikke er så lang tid mellem, så behøver jeg ikke helt lige så meget protein. Jeg får også kun lige omkring 20 gram direkte protein inden træning. Så nu får det her lige en tur i mikroovnen. Så skal jeg lige have varet risen af, der skal i det der måltid. Og så er det op. Så er der simpelthen lavet 2 måltider til i morgen på ingen tid. Ingen tid. Jeg er multitaskeren, der snakker imens. Altså, det er jo helt sygt. Normalt vil jeg kunne lave det her, de 2 måltider her på 10 minutter, plus jeg har pakket mit træningstøj og sådan noget, jeg skal bruge i morgen samtidig med. Fuck man, det bliver bare ikke nemmere. Det gør det virkelig ikke. 2,57. Så jeg skal have 85 gram ris, og det ved jeg svarer til 240
218 gram efterkog, ikke? Hvad er din streak på muffinsbrød? Den er faktisk ikke så meget, men jeg havde jo en lang periode, hvor jeg ikke trackede helt så meget, ikke? Så den er kun, nu siger jeg kun, den er på 123. Bum. Så nu ændrer jeg bare til, at jeg får lidt færre kartofler i morgen, når jeg kommer hjem fra arbejde. Lidt mindre oksekød, så får jeg så lidt flere ris. Det er den eneste forskel, der er fra i dag til i morgen. Same meals, fuldstændig. Different quantities. Fuldstændig. Ja. Og lidt rækkefølge, men det er mest bare fordi, at jeg vil hellere have kartoflerne, når jeg kommer hjem fra arbejde. De er bedst, når de sådan lige kommer fra airfryeren, så er det fandme lækkert. Det er jo også sådan, godt hurtigt blive lidt tørre, ikke? Ja, eller de bliver bare sådan meget sådan bløde og soggy, hvis de ligger sammen med... Din wispy sauce. Ja, jeg mener, fuck man, folk der spiser wispy sauce, de kommer bare efter mig. Ja, det, altså, du skal det er ligesom det der med, det er ligesom det der med, når jeg siger, at Monster smager dårligt, så får jeg bare folk i... Jeg synes ikke, det smager dårligt, men det er fucking overvurderet. Nu stopper I. Nå, men grøden er færdig. Og nu skal jeg seriøst bare mixe ris og krydderierne sammen og smide det tilbage i den her bøtte. Så er der lavet mad til i morgen. Bon appetit. Tak. Det ser ikke appetitligt ud, men det er også fint. Det er også det brun med farver, ikke? Jo, men også en meget svag brun, fordi at jeg ikke smider en masse proteinpulver eller mørk chokolade eller sådan noget i. Så det bliver meget sådan lidt sådan grumset brun og så blå og rød oveni. Men det behøver det smage mere end fint, kan man sige. Nej, jeg tror nogle gange faktisk, det er bedre, det bare smager fint. Jeg synes også, jeg har hørt, jeg tror det var Steve Hall, der snakker om det på et tidspunkt, at har man problemer med sin sult for helvede under sin diæt, så skal man passe på med at gøre sin mad for smagsfuld. Ja, fordi det er netop det bliver sådan, det bliver faktisk lidt, man gør sig selv en bjørnetjeneste, fordi at det gør man hele tiden, vi prøver at one-up det og gøre det endnu mere og mere lækkert. Og det gør, at man spiser det hurtigere, og jo hurtigere du spiser det, jo dårligt fordøjer det, jo hurtigere det bare. Så hvis maden ikke er sådan mega super attraktiv, jamen, så spiser du det også typisk lidt langsommere, fordi det ikke er sådan, det er nok bare bedre for fordøjelse, det er især bedre for sådan food focus. Det er altid en red flag for mig, hvis jeg ser folk, der på det, hvis man åbner deres For You på Instagram eller TikTok, og det er bare mad. Især sådan noget high calorie, super vanvittig fast food-agtig mad, ikke? Jo, det eller sådan alle mulige low calorie diet foods. Jeg fulgte en gang en, min første prep, han hedder vist bare flexible dieting lifestyle eller sådan noget. Han laver nogle psykopat mærkelige opskrifter. De smager godt, det er slet ikke det, men det var bare sådan, jeg brugte så meget energi på, det kunne jeg også prøve, det kunne jeg også prøve. Jeg brugte bare hele tiden tanke på mad, og nu er det bare, ja. Men igen, det er jo også, det er sgu også nemt for mig at sige, fordi jeg synes mad er så kedeligt. Altså sådan selv, jeg har aldrig stor interesse i mad, heller ikke da jeg var yngre. Min mor var sådan, ja, det ligner dig sgu meget godt, du ikke synes mad er spændende. Der er faktisk lige noget, du lige skal prøve, by the way. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om de andre har sagt det. Nej, jeg finder det lige hurtigt. Det er jo lille sample der. Det er jo det helt nye. Ja. Hvad synes du om farven? Altså man kan sige, jeg kan jo godt lide, at når de er gennemsigtige, fordi så kan man ikke se, hvad der er på, så ligner man ikke en psykopat. Men det er jo blevet meget almindeligt nu. Jeg bruger dem jo mest, når jeg sover. Jeg kan have dem på noget af min træning, når jeg har sovet med dem på, så på et eller andet tidspunkt, så begynder de at slippe lidt. Dem jeg har nu. Hvor meget betyder det store billede? Et par procenter, hvis du er heldig, ikke? Men igen, det er sådan nogle små ting, hvis man virkelig er også på gerne vil rykke sig mest muligt, jamen, så er det sådan nogle procenter, man skruer på. Jeg plejer altid at sige, progress is my preference. Om det er at bruge 0,25 kilo spring, eller have halv kilo skiver i min taske, eller om det er sove med næsestrips, eller om det er whatever det nu kunne være, små finurlige ting, der kan optimere. Måske kan optimere endda. Det var et løfte, jeg gav mig selv til den her prep. Og sådan, det her det handler ikke så meget om placering, fordi at jeg føler mig lige så meget som en nybegynder, som jeg gjorde, da jeg stillede op til Newcomers som mit første show. I den forstand, at det er et helt nyt niveau, jeg skal op og stille på. Det kan også godt, forhåbentlig kan jeg være kompetitiv, men man går meget ind til det som en rookie, fordi jeg er en rookie i pro-rækkerne. Og jeg vil ikke gå derfra uden at sige, at jeg har håndteret min prep, som var en professional, altså en fuldtidsprofessional atlet. Ikke at man nogensinde kan blive en fuldtidsprofessional atlet i bodybuilding, men det var det mindset, jeg ville have, og det sætter nogle forpligtelser i forhold til, der er ikke nogen barometer, jeg ikke vil skrue på, hvis jeg kan. Det er også det, men det ender vi sikkert også med at snakke om i forhold til forventninger til showet og sådan noget måske. Men det er meget sådan, det handler meget om, at jeg skal gå derfra og sige, at jeg håndterede mig som en professionel i hele processen i virkeligheden. Og hvad man vurderer en professionel atlet, det er jo op til en individuel, men sådan det jeg anser som en professionel atlet, det er det, jeg gerne vil udstråle af den her prep. Og det er virkelig det, der er min målsætning. Så håber jeg, det er nok til, at jeg kan være kompetitiv. Sådan som jeg ser ud lige nu, så tror jeg, det kan jeg nok godt. Men det kan også være, at jeg får tørret røv af
nogle mænd, som er 10 kilo ældre end mig og har trænet i 10 år mere. Ikke? Så det er jo lidt anderledes i forhold til sidste sæson, hvor jeg var sådan, jeg skal vinde, fordi jeg vil vinde med pro-korter, og hvis jeg var højt på rangstigen i forhold til amatør, hvor jeg nu er bare sådan, nu er jeg nede i bunden af rangstigen igen. Det er sådan en dejlig cyklus inden for bodybuilding, ikke? Jo, der er lidt for mange, men nok også mig selv inklusiv, måske, der har lidt travlt med det der pro-kort og pro-status. Det lyder også fucking fedt, og det er fedt at skrive i sin beskrivelse, men du indser bare, at der er færre shows tilgængelige, niveauet er det højere, så du skal være det bedre for faktisk at kunne placere det lige så godt, og kræver kun mere, så at sige, af dig, i forhold til hvad der forventes for, at du overhovedet kan være kompetitiv. Så sådan, man kan godt have travlt med at blive pro, men det sætter bare nogle begrænsninger i forhold til, hvilke shows skal du overhovedet stille til, er der en pro, altså er der overhovedet en pro-række, det er ikke, altså det er fedt, men det er ikke, altså. Det er ikke alt. Nej, det ændrer ikke dit liv i hvert fald. Jamen, det var lidt om din kost og mad og sådan noget. Ja, det er jo det, jeg hader allermest at poste om, faktisk. Jeg synes, det er, men igen, det er jo måske også det, jeg kan fornemme. Det er så simpelt og bevidst holdt så simpelt og kedeligt, at det ikke fylder noget. Det er meget sådan baggrundsstøj. Og måske det er det, man skal tage med herfra. At jo mere din kost kan være simpel og nem at eksekvere på, og kan være lidt kedelig og baggrundsstøj, jamen jo mere kan du bruge din energi og din tankevirksomhed på det, der egentlig, altså sådan, det vi hellere vil, måske sådan træningsperformance, stresshåndtering, hverdag, familie, venner, træning, søvn, alle de der ting. Og igen, det er nemt for mig at sige nu, men nu er det også min 4. konkurrencesæson. Jeg tror totalt set over de sidste 6 år, jeg har været i forløb ved Daniel, der har jeg jo været på diæt i hvert fald de 3 af dem. 3 år, hele års underskud. Og det gør bare, at nogle af de her ting er nemmere. Jeg gjorde det mindre end sidste prep, og jeg gjorde det endnu mindre forrige og endnu mindre igen. Så det er jo gradvist en ting, men hvis man kan implementere nogle af de her ting til sin første diæt, så tror jeg virkelig, man gør sig selv en tjeneste. Fordi selvfølgelig, hvad man siger, experience cures anxiety, ikke? Men nogle af de her ting kan virkelig også gøre det markant mere stressfrit og lade kosten fylde mindre. Selvom kosten er jo en stor del af at komme i form, det er jo det, der kører det meste af det, ikke? Men jo mindre det egentlig kan fylde, jo bedre. Jamen, vi ses jo nok i København om ikke sådan super længe. Ja, vi kan sætte planen. Nu ser vi. Om det bliver allerede næste uge, eller om det bliver en gang hen i nærheden af mit første show til noget fysisk formting. Der kommer i hvert fald lidt et update på, hvor shredded du er blevet næste gang. Ja, ellers så må jeg lige sende dig de videoer. Jeg tog formbilleder, da jeg var oppe at træne. Så kan jeg altid lige sende det, hvis I skal klippe det ind i en eller anden sindssyg thumbnail. Og ellers så kan man jo altså bare følge med på Instagram, selvfølgelig. Ja. Jeg prøver at dosere, hvor meget jeg poster af min form, men det går sgu virkelig dårligt. Altså, det gør det. Men igen, det er jo også nok bare et testament, at jeg er meget tilfreds med, hvor vi er. Og jeg er sindssygt... Det er jo så underligt, at man synes, man skal tage sig sammen til at sige det, men jeg er sindssygt stolt af, hvor jeg er som atlet. Også som træner, men især som atlet lige nu, som er det, der føler meget. Ikke? Det er første gang, jeg sådan bare synes, at jeg ser nice ud. Sådan hele vejen igennem. Selv når jeg ikke, nu siger jeg ikke ser godt ud, men når jeg er meget flad og kedelig at kigge på, synes jeg stadig ikke, at jeg ser godt ud. Og det har det prøvet før, så det er sgu egentlig meget fedt. Det kan sgu et eller andet. Det er genialt. Ja, så vi ses næste gang, og der er jeg helt sikkert så mager, at I tænker, nu kan den krop ikke mere. Nej, og så klemmer vi den lige 2% mere. Ja, kan I have det fuldstændig fremragende. Og forhåbentlig ikke blive lige så mager som mig, fordi det kan ikke ske.